Hej YouTube og hej TikTok. Og hej i dag. I dag skal jeg åbenbart filme. Jeg har gammelt lavet en video på YouTube i foran. Men det er nummer 2 video, så jeg måske vise, at jeg har en taske. Så det er ikke nogen, der spurgte over det der. Så. Men jeg havde jeg lyst til det, så ja. Først der har jeg købt 3 bamser i dag, og faktisk 2 og en nøglering. Men i dag har jeg købt den her bamse. Og så har jeg en rød panda, og så har jeg en lille flagermus. Det er 3 ting, jeg har købt i dag. Men så har jeg også garn, en taske. Så har jeg undskyld mig, hvis jeg ikke er blokket, så undskyld mig. Men så har jeg 2 ekstra garn. Jeg har faktisk havde jeg 4 garn med, jeg brugte den sidste færdig, så nu har jeg kun 3, så har jeg også en hæklenål, og så har jeg min madkasse, og jeg skal spise pastaen færdig i dag, så jeg kun holdt til i dag, og det der, så er det mad, jeg fik aftensmad i går, så har jeg en saks, det ikke virker længere, så ja. Så jeg ved godt, man ikke viser sådan noget der, men mange der også viser saks og det der. Ja, der er sådan en video, og så har jeg en pingpong, bare fyldt med bind og det der. Så ja. Så har jeg hvad er det for den lomme der. Og det var det. Så har jeg en gaffel og en brandbom nede i min taske. Så ja. Og en anden side jeg har. Så har jeg noget der. Omvendt noget som is. Noget. Og så har jeg 6 firkanter. Og det er faktisk har jeg min taske, så jeg. Ja. Det er det så. Jeg gør det ikke en lang video, men synes jeg, så ja. Like and subscribe og giv mine 2 videoer her 10.000 likes og giv en stor tommel op for mig, så det vil jeg blive super glad, så ja. Hej.